Når man siger fuld integreret autocamper, så må man sige, at LMC har nogle rigtig gode bud. Hvis du kigger på den her i615 Explorer, jeg står foran her, så er det en fuld integreret autocamper på lige omkring 6 meter. Den er 6,2 meter, så det er en meget kompakt fuld integreret autocamper. Når man kommer indenfor og kigger, så mærker man slet ikke den der kompakthed. Der er masser af alburum, masser af plads. Den er indrettet med fransk seng i bagenden. Den har stort badeværelse med separat brugskabine. Når man kigger på køkkenet, så er der et rimeligt køkken. Der er stort køleskab med en ekstra skuffe nedenunder, hvor man faktisk også kan have flasker og den slags stående. Og så er der selvfølgelig gasblus og koldt og varmt vand. Der er alt, hvad man skal bruge for at lave en god middag. Sidegruppen er holdt i grå nuancer, så det giver et rigtig varmt look. I sidegruppen er der 4 selepladser. Det vil sige, at der er 2 pilotsæder, og så er der 2 selepladser ved siden af os. Og der kan faktisk godt sidde en 5. person også. Dog ikke en af de største, men der kan sidde en 5. person nede for enden af sidegruppen. Så der er god plads. Og sæderne er meget behagelige at sidde i, og det er godt polster, der er brugt, så at det holder i mange år. Hen over sidegruppen så er der en hæve-sænkeseng, som kan hæves ned i en god indstigningshøjde, og den er bred. Den er meget bred. Jeg vil faktisk skyde på den omkring 1,60. Så der er god soveplads til enten et par børnebørn eller nogle gæster. I denne Explorer-serie følger der en masse udstyr med som standard. Bare for at nævne nogle af tingene, så er der centralt låsesystem. Du bruger én nøgle til bodelen og til bildelen. Det er den samme, du bruger der, og den er selvfølgelig med fjernbetjening på. Der er LED-lys i hele autocamperen. Det er meget strømbesparende, så når du er ude og køre, så behøver du altså ikke være koblet op til strøm. Samtidig så giver det altså en rigtig god sådan, lysfølelse inde i autocamperen. Den har Tromas kombifyr, og det vil sige, at det, der varmer autocamperen op og vandvarmeren, det er samlet i én enhed. Varmesystemet og andre ting i autocamperen kan kobles op på Trumas iNet. Det er den forberedt til. Og iNet er et rigtig praktisk system, hvor du kan styre mange af funktionerne i autocamperen fra din smartphone. Du kan fx gøre det, at du kan styre varmen. Du kan være ude og stå på ski ude i marken eller ude og vandre en tur. Og så kan du godt mærke, at det bliver lidt køligere. Så skruer du altså lige op for varmen hjemme i autocamperen, inden du kommer tilbage. Det er altså rigtig, rigtig praktisk. Samtidig så kan du så overvåge din batteristatus, altså hvor meget strøm du har tilbage på batteriet. Du kan se, hvor meget vand du har i din vandtank. Du kan se, hvor meget spildevand du har i din spildevandstank. Alle disse ting kan du styre via Trumas iNet system. Camperen har god opbevaringsplads. Der er masser af overskabe, hvor der er plads til tøj. Og så er der også en garage, hvor der er plads til sådan noget som havemøbler eller kiler, eller hvad man nu skulle have med. LMC konstruerer deres campingvogne og deres autocamper på en helt speciel måde. De bruger nemlig en teknologi, som hedder LLT-teknologi. Og det vil jeg fortælle jer lidt mere om nu. LMC's LLT-teknologi, Long Life Technology, er en helt unik måde at konstruere campingvogne og autocamper på. Det er en konstruktion helt uden træ, der overhovedet ikke kan suge fugt. Og fugt ved vi jo godt, det er en campingvogn eller en autocampers værste fjende. Men det sker altså ikke her. Den har en kerne af PU-skum, og så har den virkelig stærke samlinger. Det er en meget, meget stærk konstruktion. Samtidig så leveres alle LMC, uanset om det er campingvogne eller autocamper, med glasfiber tag, glasfiber foran og bagenden og glasfiber i bunden. Og det vil sige, at der kan heller ikke komme fugt ind. Samtidig så er det også meget stærkt for f.eks. stenslag. LMC tilbyder 12 års tæthedsgaranti, og det er faktisk en tæthedsgaranti, der følger campingvognen eller autocamperen. Så det vil sige, at hvis du efter nogle år vælger at sælge din enhed, ja, så følger den her garanti altså med, så at det giver også en højere gensalgsværdi. Hvis man ønsker en fuldintegreret autocamper, men man gerne vil have en kompakt autocamper, så kunne den her Explorer i615 være et godt bud.